Når du skal til at sende din e-mail, så er det jo sådan set ret vigtigt, at du får tilføjet nogle modtagere til din mail også. Og i Outlook, der har du tre forskellige muligheder for at tilføje modtagere til din e-mail. Det første felt, det er det her oppe, der hedder tilfældet. Og her kan du placere alle de modtagere, du synes, der skal have din e-mail, og som du også vil forvente, at du får et svar fra, eller i hvert fald respons på, at du har skrevet til dem. Jeg kan lige sætte min egen e-mailadresse på her. Når man skriver og sætter modtagerne ind i til, så vil det være sådan, at alle dem, der har fået e-mailen, vil kunne se alle de andres e-mailadresse også, og se, hvem der har fået e-mailen. Og hvis man trykker på besvar eller svar til alle, så vil der gå svar tilbage til alle de personer, der står i tilfældet. Nede i det næste felt hernede, der hedder CC. Det står for Carbon Copy. Det svarer til det gamle dags kalkerpapir, hvis man kan huske det. Hvis min e-mailadresse står nede i CC-feltet, når jeg modtager en e-mail, så vil jeg opfatte det på den måde, at jeg skal selvfølgelig læse mailen, men den er mere sendt til behagelig orientering, så jeg lige ved, hvad der er skrevet ud, og som dem, der står i tilfældet, sådan ligesom skal tage stilling til. Så jeg er sådan med på en kigger og kan se, hvad der bliver skrevet. Hvis nogen trykker på svar til alle, så vil der gå svar både tilbage til dem, der står i tilfældet, og til alle dem i CC-feltet også. Den sidste mulighed, man har, det er faktisk, at man har det, der hedder et BCC-felt også. Og lige nu er det ikke vist der, og for at få det frem, klikker jeg på indstillinger og vælger BCC. Nu får jeg et ekstra felt på hernede, og det står faktisk for blind carbon copy. Normalt vil jeg bruge den her, hvis jeg skal sende en e-mail ud til mange personer, men de personer, der modtager min e-mail, skal ikke vide, hvem den ellers er sendt til. Derfor vil jeg skrive alle e-mailadresserne hernede i BCC og lade både tilfældet og CC-feltet stå tomme. Når en modtager af en e-mail får en mail, hvor deres navn har været placeret her i BCC-feltet, så kan de kun se deres egen e-mail. Og når de svarer på mailen, går den selvfølgelig kun tilbage til afsenderen. Og hvis de siger svar til alle, går den også kun tilbage til afsenderen. Det vil sige, at jeg kunne bruge det i forbindelse også med at skulle sende nyhedsbreve ud, hvis jeg skulle sende til mange tusind, så kan man ikke på den måde se en hel masse ekstra e-mailadresser også. Så det var lige forskellen på de her tre felter, altså til og CC og BCC.